week, 'cause you came for me. All that time I sat alone in my tower, you were just holding your powers. Now I can see it all. Late one night, you took me out of my graveyard, played my heart from the fate of Ophelia. Can keep 100 on the land, the sea, the sky. Put your allegiance to your hands, it's your vibe. Don't care whether how you've been, 'cause now jeg synes, det er lidt hårdt med alt det kaffe uden mad. Jeg er træt. Og Jens er kørt. Så han kan ikke tænde ovnen. Men jeg kan godt lide at spise en bolle, der har været i ovnen. Det kan jeg ikke nu. It's over! Hvorfor er du ikke stået op i nu? Jeg gider ikke at snakke, når jeg er kommet hjem. Det kan jeg godt hilse at sige. Så det behøver du ikke engang tænke over. I dag skal der hentes medicin. Da jeg bestilt, så skal der også betales de regninger. Det bliver dyrt. Fuck, jeg skal også bestille vacciner. Vacciner var så pisse dyrt, at jeg hader at have knokler, og så skal jeg bare betale fucking det hele af apoteket hver gang. It sucks. Og så skal jeg bestille sprøjter og kanyler. Jeg har fundet et ekstra lager af de der grønne kanyler, bare roligt. Men derfor skal de jo stadig bestilles. Og jeg har fundet de rigtige sprøjter med et twist på. Fucking nice. Og ved du hvad? Jeg skal lave en YouTube-kanal kun for dig. Pisse fed idé, mand. Jeg har en YouTube. Jeg skal bare finde ud af, hvordan jeg lægger videoer op til dig. Nemt. Men det bliver altså uredigeret. Det pisse, det gider jeg ikke. Må du leve med, hvordan jeg ser ud. Hvordan jeg lyder. Og hvis ikke jeg synger rigtigt, så er det også bare ærgerligt for dig. Jeg se, nu er vi tilbage til den pande der. Kan du se det? Den der. Altså det der forkølelsessår der, det røv.